Så har du sgu i fjernsynet, tør du. Første gang jeg har prøvet det på den tur her. God slåskamp. Det er svært for. Nej, der stopper den ikke. Jo. Jeg skal holde den op. Det kan du sagtens sige, når jeg står og holder her sødt. Ja, det var. Jeg skal snyde lidt, men nej, jeg har ikke fået ret meget, du. Jeg kan godt se, du har stået ned 1 kilo fra. Hvad kan det? Hej? Så hold den her. Der var sgu lidt mere af den der pæd. 8 gram. Og den vejer 1100 gram. Det gjorde den i går i hvert fald. Ja. Tager du ikke mit kamera og tager lidt billede med? Står derovre ved ikke noget. Husk, at jeg arbejder for det.